Christina Jørgensen, i morgen er det ligaens nummer 1 og 2, der mødes. Hvordan forbereder man sig til sådan en kamp? Jamen, det er jo som sagt en topkamp, så man er meget tændt på at skal forberede sig godt i træningen. Og udover det, så en masse taktik. Jakob har holdt nogle taktikmøder for os, som vi har skulle lytte efter. Og så selvfølgelig, at man får sovet godt og spist godt, og at man er i god fysisk tilstand. Og hvad er det for en kamp, vi kommer til at opleve, når det er to af Danmarks absolut bedste hold, der tørner sammen? Jo, men der plejer at være fart på, når vi spiller mod Odense. Jeg synes, det er to gode forsvar med to rigtig gode målmænd. Og så er det to hold, der godt kan lide at løbe. Så jeg tror, der bliver en masse fight og intensitet, og så er to hold, der gerne vil løbe. Og i weekenden, der spillede Odense i Rusland, og mens I havde mulighed for at lægge ekstra træning ind. Kan man sige noget om, hvad to så forskellige uger op til en vigtig kamp som den her, det betyder? Jo, men altså man kan sige, at Odense er jo i godt kampflow. De har masser af kampe for tiden, og de får måske rettet på de små ting i kamp, hvor vi får rettet på nogle flere ting til træning. Vi har måske lidt flere træninger i hallen end dem, men de har så til gengæld flere kampe, så det er jo selvfølgelig lidt hip som haps, men de har selvfølgelig haft en lang rejse, og jeg håber på, at vi kan løbe med dem, så man kan gøre dem måske lidt trætte.